træner rigtig meget, men det er også vigtigt, at du får en rigtig kost. Det har vi jo været på. Så i dag skal vi have frikadeller, men det bliver med kyllingkød. Det har ikke så meget fedt. Det skal også rasp i, og det her rasp, det køber du ved bageren. Vi vil ikke have det der maskinrasp. Så er det fetaost og løg. Så er den på plads. Vi skal have en gulerodssalat med æbler, appelsinsaft i, og hvis du vil have rosiner i, så køb jumbo-rosiner. Så skal vi have en spidskålsalat. Nu har jeg noget citronsaft. Du kunne også tage limesaft. Du kunne også bare tage en hvid nødde. Salt og peber. Og en planteolie. Så er vi i gang. Det første vi laver, det er kyllingfrikadeller. Det er dem, der tager længst tid. Jeg har snydt lidt. Se, løgene de er hakket. Det går ikke noget lidt grov tand. Kyllingkød. Jeg har taget 3 pakker her, og jeg har taget 4 løg. Og så, jeg regner altid i en håndfuld, og en røvfuld, og en skefuld. Så det er sådan lidt på slump. Så putter vi 2-3 æg i. Alt efter, hvor meget kød du har i. Men du finder jo nok ud af det, når du laver det her nogle gange, hvor det passer dig bedst. Jeg snyder, jeg putter 4 æg i. Vi skal have lidt ekstra proteiner i dag. Jeg har trænet hårdt. Så har vi her feta, salat, ost. Nu har jeg ganske almindelig vand. I princippet, så kunne du godt bruge dansk vand, du kunne blive cola, du kunne tage øl. Hvis du ikke er på bur. Det moser vi godt sammen her. Som frikadeller her, det behøver ikke at tage mere end 3 minutter at lave. Fordi vi ved jo, at når man skal have alt den tid til træning, og det skal vaskes op, og børn skal puttes i seng, og vi skal se X-faktor, og det skal ikke tid til hverken det ene eller andet, så må det godt bruge lidt chip. Salt og peber havde vi jo puttet lige. Ikke også? Det har vi i hvert fald nu. Så gør man det, når det er lidt godt sammen her. Så prøv at se her. Kommer vi tæt på med kameraet her. Så holder vi håndfladen ned her, og så gør vi sådan her. Plup. Der var frikadelle. Der var der en til. Jeg har sat min ovn på 200 grader. Og jeg vil sige, kvarter 20 minutter, indtil de får en god kulør. De smager godt. Ja. Nu har vi frikadellerne i ovnen, og du skal jo vide, du kan jo krydre de frikadeller ligesom du vil. Om du vil putte soltørre tomater, om du vil putte krydderurter i, du kan putte havregryn i, gerne det grovvalsede. Men nu står den her på spidskålsalat. Som sagt, jeg har taget citron, vi kunne have taget lime, vi kunne have taget lidt vinaigrette. Den presser vi lige i her, uden sten selvfølgelig. Hvis vi nu sætter 1,5 minutter til at lave sådan salat her, så får du også tid til at komme selv i fjernsyn. Jo. Og salt. Så skal vi have sennep. Og det skal altså faktisk ikke mere end spiseskefuld olie i. Sådan der. Det rører vi godt rundt. Så behøver du egentlig ikke at krydre det mere. Det er ganske enkelt. Her vender du lige. Så lige vender det hver gang, så bliver det dejligt. Sådan sandsigt færdigt. Men så er det jo ganske enkelt at lave sådan en salat. Det var æbler, det var gulerødder, jumbomos, rosiner og så lidt appelsinsaft. Jeg har brugt den grove. Det skal ikke være sådan en helt fin jamset noget. Det skal være den grove fil der, ikke også? Så det her, det giver den søde smag til serveringen. Frikadeller. Og så siger vi jo noget med 2/3 grøntsager, 1/3 kød. Nu kunne det jo godt ske, at du har trænet lidt for hårdt i dag. Vi ved, at vi skal have kulhydrater, og så kan du supplere op med lidt ekstra protein hertil. Det jeg vil anbefale her, det er sådan en aquador. Det passer godt sammen.